så er det så vidt. Julefreden sænker sig over os alle sammen, og det er dejligt. Et nyt år, det venter lige om hjørnet, og det giver os anledning til at lige reflektere lidt over året, der gik. Her hos os har det været et år med mange forandringer. Nogle døre er stille og roligt blevet lukket i, og andre er bare blevet sparket op og inviteret til, at man skulle tænke nye tanker. Og det har vi gjort, og det glæder vi os rigtig meget til at fortælle jer om i det nye år. Ja, så nyhedsbrevet denne gang, årets sidste, det er egentlig bare et nyhedsbrev, som skal sprede gode historier. Som vi håber, I vil læse, og måske også dele, og på den måde være med til at sprede de gode historier. Fordi det er jo sådan, at hvis man læser en god historie, så bliver man glad, og måske er der også andre, der bliver glade af at læse den. Så vi håber, I vil være med til at sprede historierne, og dermed være med til at skabe karma i tredje. Ja. God God jul! Kom og kom godt ind i det nye.